Hej. Så skal vi lige lave et stykke med 3D. Eller wannabe like. Du skriver dit tekst. Således. Og nu skal du tage stilling til, om effekten skal gå nedad, eller skråt op, eller skråt. Ja. Op eller ned til siden, eller skråt. Så det du gør, det er, at du holder kontrol og alt nede. Og så du skal lige være sikker på, at du har dit tekstlager markeret først. Ellers er det ikke væk. Kontrol alt, og så trykker på op. Så kopierer jeg faktisk bare lageret, men den rykker sig en pixel. Så det gør jeg lige nogle gange, og nu gør jeg det kun op, fordi at det vil jeg åbenbart have. Det må være nok, det der. Nu skal jeg se. Jeg lader det øverste lager ligge. Så tager jeg det ned under. Går helt ned. Og så tager jeg den. Jeg tager ikke den sidste heller, eller den første. Så alt det imellem markerer. Så trykker jeg Ctrl og E. Så merger jeg dem sammen. Og nu fjerner de lærerne, så jeg kan vise jer baggrundslageret her. Den rykker jeg en pixel op. For den skal faktisk bruges til skygge, så den skal slet ikke ses. Så den fjerner vi lige nu. Kan jo starte med at tage nogle blending options. Gradient overlay. Og herfra, der skal man faktisk selv rode med det, indtil man bliver sådan nogenlunde tilfreds. Nu skal jeg se. Og en gang på det øverste også. Det må vi sige det. Og så ordner vi lige skyggen. Fordi den ligger omme bagved, så kommer der sådan nogle pixels her. Og det vil vi ikke have. Så derfor, når vi går ind i Blending Options, så er den øverste kategori her. Fill Opacity. Den skruer vi lige ned på 0. Og man kan stadig godt se, at effekterne bliver lagt bagefter. Så det er smart nok. Så er det bare at finde ud af, hvordan skyggen den ligger bedst. Hvis der overhovedet skal være nogen. Det er fint. Og så kan man jo tilføje ekstra ting ovenpå. For eksempel, nu prøver jeg at lave lidt lager her. Holder Ctrl ind, markerer den øverste. Og nu skal jeg se, jeg har hvid bagerst her i min farvepalet her. Så jeg trykker Alt og Delete for at fylde. Nå, det var den sort. Så Alt og Delete eller Alt og Backspace, det gør det samme. Det fylder ud med den farve, der er valgt her. Så det er forgrundsfarven. Og så Ctrl og Delete. 2 sekunder, det driller lidt. Ctrl og Delete eller Ctrl og Backspace. Det tager baggrundsfarven. Så, men det skal være hvid, ja. Og sørg for at det stadig er markeret. Tag Select, Modify, Contract eller Contract. Og så bare med 1. Så højreklikker. Nej, det gør jeg ikke. Jeg trykker Delete. Og Ctrl og D for at slette markeringen. Så jeg vil ligesom lave nogle hvide kanter, eller nogle refleksioner, eller hvad man kan kalde det. Og så har jeg min
mit viskelader her. Visker lidt ud rundt omkring. Det giver en noget bedre effekt. For det hvide her, fordi det kun er en pixel, så kan det godt være sådan lidt hakket også rundt omkring. Ja, det var det for den her gang. Tak for det.